Jeg ser på, hvor blændende godt det er udført. Og jeg ser på, hvor sikkert materialerne er håndteret. Du kan ikke stille nogen spørgsmål til det, når du ser det. Og det er ikke bare fordi, det er et traditionelt tæppe, der er hængt i Det Kongelige Teater i 140 år. Nej, det er fordi, det er malet med sådan en akademisk autoritet og en selvfølge, som gør, at der ikke rigtig er nogen sprækker i det. Vi er i gang med at male Akropolis-tæppet til Gamle Scene. Det er et kopiarbejde, fordi det er jo det tæppe, der har hængt, siden huset blev bygget i 1874. Og når det er kopiarbejde, så har man jo det gamle tæppe liggende ved siden af, og så har vi et fotografi af det, som vi har fået trykt i skala, så vi kan kvadrere det i 1 meter ruder og overføre en af gangen. Ikke? Så det er jo bare et spørgsmål om at få det kopieret så nøjagtigt som muligt. Det vil være let at sige, at det er den største opgave, man får som teatermaler i København. Fordi det hænger længe, og det bliver set af mange, og det er svært at udføre, og det er sådan et ikon i dansk teater. Men det vil også være forkert at sige, fordi alle de opgaver, vi tilfældigvis kan gå hen og få her, når en scenograf får en god idé, kan jo være vanvittigt udfordrende. Det særlige med Akropolis-tæppet, det er, at vi ved præcis, hvordan vi vil gøre alting. Fordi det her er jo tæppe, som er bundet af regler. Altså, det er jo malet i den senakademiske periode i 1870'erne, hvor malerkunsten siden renæssancen havde været en lang øvelse i at opbygge regler for, hvordan man malede alting. Det er fantastisk, hvis man prøver at læse eller studere noget af det, de skriver. Der er regler for, hvordan man maler pels og silke og løv og nåle og blankesten og mattesten og fløjl. Det er fantastisk. Og det her maleri, det er lavet i højdepunktet af den periode, hvor der overhovedet ikke er nogen tvivl om, hvordan man gør ting. Oven i det kommer så, at vi maler det med limfarve, som er noget frygteligt bras i virkeligheden. Det er meget smukt, når det er færdigt, men det er meget besværligt at arbejde med. Og de her limfarver, de kan ikke tåle at ligge i lag. Hvis du kommer op i tredje lag, så begynder de at skifte farve. Og det er uhyre svært at lægge alle de her lys og skygger og toninger, uden at komme op i tredje lag. I det her tæppe er vi startet med himlen. Der er en, der har kosten og maler. Og så er der en, der har vognen med de 2-3 himmelfarver på. Så dypper maleren i en spand med den første blå farve i og stryger. Og imens han gør det, så hælder ham med vognen så en øse af den næste farve op i den første blå. Så når han døber næste gang, så er den blevet lige en tone lysere. Imens den himmel så ligger våd der, så vil man jo gerne have nogle skyer på. Og de øverste skyer i sådan en himmel, de skal stå uskarpt. Det kan man i limfarve kun opnå ved at male vådt i vådt. Og det vil sige, at imens min kammerat han går og maler himlen ind, så har jeg en anden palet, en skypalet i baghånden. Så når jeg har hældt en øse lyseblå farve op i hans mørkeblå, imens han stryger den på, så griber jeg min pensel, og så maler jeg den første sky ind i det, han lige har malet, så den kan ligge og flyde lidt blødt ud i maleriet. Man kan kigge nok så meget på et virtuos stykke maleri og vide nok så meget om, hvordan det er gjort. Men det er jo ikke det samme som, at din hånd kan gøre det. Jeg har været ansvarlig for draperiet. Draperi er jo sådan set en illusion om et relief af stof i et rum. Og det handler om forskellige lysreaktioner. Det skal være koldt på den side, det skal være varmt på den side, det skal være mørkt deroppe, det skal være lys dernede. Der er meget, der kan gå galt i den her proces. Jeg ved, hvad det er, der går galt, og jeg ved, hvad der skal til, for at det ikke går galt, men jeg kan ikke altid gøre det. Og så begynder de farver, jeg har blandet i vores gave, så bliver de sorte, og så bliver de grå, og så bliver de blege, og så bliver de krøllede. Det er virkelig nogle gange meget, meget op ad bakke. Man skal faktisk helst have det til at lykkes i første forsøg. Imellem at man hader sådan et billede her, fordi det kan drille, så kommer man jo også til at elske det at stå og kopiere det. Så jeg synes, det er et smukt tæppe. Jeg ser det også som tekniker. Det er et uhyre velmalet tæppe og ekstremt godt komponeret. I et rum som Det Kongelige Teaters Gamle Scene, som er fuldstændig strengt symmetrisk opbygget. Og hænge et tæppe, som er komplet asymmetrisk og ude af balance, og alligevel holde rummet i balance og harmoni, er en kæmpe bedrift kompositorisk. Forestil dig, at det var helt symmetrisk. Jeg ved ikke, om du kan se det for dig. Det vil være helt andet et trist rum at sidde i. Altså, det vil være sådan at sidde foran et alter. Men du er inde et sted, hvor du skal underholdes. Det er ikke kun til lyst, men du skal dog underholdes, og du skal bringes ud af balance, og du skal røres, og du skal belæres. Og det er allerede antydet i, at tæppet har en skævhed. Ikke? Den selvfølge, hvormed vi er i Akropolis, er den samme selvfølge, hvormed det forsvinder, når det går op. Så det ødelægger ikke noget. Det vækker bare din forventning. Det er da heldigvis godt gjort, faktisk.